Den er jo rød, Frank. Jamen, det er jo den, jeg kunne få. Det er uld. Det er jo ikke cashmere, det her, Frank. Det er uld. Men cashmere er også uld. Uld er ikke uld. Der er forskel på gæderne, du. Det kan jeg godt sige dig. Det er en meget fin uld, der er fra cashmere. Det er derfor, ens krop har det så godt. Det kan godt være, du trænger til faktisk at gå i noget bedre tøj, Frank. For den, det der det lort, det kan du sgu beholde selv, du. Glem det der ølklub, halløj.